Det vi skal se nu, det er, at jeg skal til at arbejde ud fra det, som jeg snakkede om i introduktionsvideoen, omkring de tre faser. Hvad er det, vi gør? Nu har jeg jo så fået Jackson, der står hernede foran mig, og så har jeg mor og far med også nu. Ja. I kan jo fortælle lidt om Jackson. Hvad er egentlig hans... Hvad er udfordringen? Sæt lidt ud. Good dog. Jeg snakker om de her tre trin, der er, når vi skal starte på en ny øvelse. Og det er i fase 1. Det er kun i fase 1, vi er der til at starte med. Og det er den, vi snakker om. Det er ikke fase 2 og fase 3. Det er i fase 1. I trin 1, 2 og 3 og trin 1. Det var indlæringen.